Hvad? Jamen, det starter videoen. Prøv at se, den Men stopper den? Den stopper den? Nå, det gør det. Hvad? Men stopper den video? I siger, den er tæt? Shit. Ja. Her har vi så potensfunktionen y lige med b gange x i a. Opløftet a. Og her har vi tegnet en graf, der viser, hvordan den kan se ud. Ja, her har vi de forskellige potensfunktioner. Der kan man se, at hvis a er mindre end 0, så vil det se sådan ud. Og hvis a er lige med 0, vil vi gå lige igennem her. Og hvis 0 er mindre end a, og a er mindre end 1, så vil det se sådan ud. Og hvis a er lige med 0, med 1 hedder det, så vil den gå op sådan her, som en linær streg. Ja, og hvis a er større end 1, så vil funktionen se sådan ud. Og det er så det karakteristiske. Ja, i forhold til... Så der man kan kende den her funktion på, ved at der er 5 forskellige måder, vi ser ud på. Eller 5 forskellige funktioner. Ja, og nu vil vi så gå i gang med vores Eksempel fra den rigtige verden. med Galileos faldlov. Og i en potensfunktion, der vil funktionen aldrig ramme eller gå igennem hverken x eller y-aksen. Men det vil vi uddybe mere senere i videoen. Her har vi så Galileos faldlov. Som vi kan se her, der er s den faldende strækning. G er tyngdeaccelerationen, som vi så her i Danmark har til at være 9,82, og det afhænger af, hvor man er på jorden. Og så har vi t i anden, og t det er faldtiden. Og som vi kan se, hvis vi gør sådan her, så passer det med, at det er en potensfunktion. Så vil det her svare til at være b, her er ved potensfunktionen en halv gange g, og så vil x opløftet a svare til, eller så vil t i anden svare til at være x opløftet a. Og så den faldende strækning vil vi så have til at være s her. Hvis nu vi forestiller os et kæmpe vakuumrum, hvor meget Nikolaj kan stå og kaste et blylod ud over. Så vi regne med vores formel, hvor langt den kan komme på, i forhold til hvor langt den falder. Så efter 1 sekund vil den falde 4,9 meter. Og efter 2 sekunder vil den falde 19,64. Efter 3 sekunder vil den falde 44,19. Og efter 4 sekunder vil den falde 78,56 meter. Og så kan vi se, at det vil så forme en potensfunktion, som Nikolaj kan tegne op lige her. Ja, og så for at finde ud af, hvornår at blyloddet, det vil, eller hvor lang tid det vil tage blyloddet at falde 1000 meter. Så er vi gået over til vores formel her. Ja, og så vil Gesire prøve at vende formlen op. Så vi isolerer tiden. Skal vi finde ud af det på den måde? Ja. Finde ud af det på den måde. Ja, vi skal her. Ja. Okay. Let's go. Okay. Så hvis vi starter som det her, hvor vi ligesom V i potensformlen. Og så vil vi isolere T. Så vi starter med at dividere en halv gange G på begge sider af lighedstegnet. Så en halv gange G. Og så vil de jo ud med anden her. Og så vil enden der stå S divideret med en halv gange G er lige med T i anden. Og så skal vi tage kvadratruden af T i anden. Men så kan man det selvfølgelig begge sider af lighedstegnet, så det vil ende der stå S, eller kvadratruden af S divideret med en halv gange G er lige med
tiden. Og så skal vi regne ud, hvor lang tid det vil tage at falde 1000 meter. Så hvis vi prøver at sætte tal ind i den funktion, som vi siger, fandt frem til, at vi kan bruge lige før for at finde tiden, så vil vi komme til at se sådan. Og det har vi så fundet frem til, at det vil give. Ja. 14, 271, 1, 5, 9, 3. Ja. Det er det så antal sekunder, det vil tage for blyloddet at falde 1000 meter i vores uendeligt store vakuumrum. Det vil så svare til cirka her. Lige der. Som vi kan se, så passer det jo perfekt ind i vores potensfunktion. Og derfor kan vi også bevise, eller i hvert fald sige, at Galileos faldlov er en potensfunktion. Ja. Nu skal vi så bevise, hvorfor det er, at hvordan man finder A. Og vi skal finde ud af, hvorfor at A lige med log til y2 minus log til y1 brøkstreg log til x2 minus log til x1 er rigtigt. Ja, skal vi starte? Ja. Okay. Så vil vi starte med at dividere, som det har været. Hvis vi antager, at potenssammenhængen går igennem disse to punkter, x1 og y1 og x2 og y2, så har vi opstillet dem som 2 punkter i linjen her, eller 2 ligninger her. Og så vores første skridt, det er at dividere linje 1 med linje 2. Og så vil der stå y2 minus b gange x2, og det er a divideret med y1 minus b gange x1, og det er a. Og så forkorter vi b, sådan så at det næste, der vil stå, det er y2 divideret med y1 er lige med x2, og det er a er lige med x1. Ja. Og så vil vi så bruge en potensregneregel, der ser således ud. Skal jeg bare lige skrive det heroppe? Ja, det er fint. N i p'ene divideret med M i p'ene er det samme som N divideret med M i P. Og det vil vi så også gøre på den her side af lighedstegnet. Så i stedet for at de hver især er opløftet af en, så vil de begge to være opløftet i ane. Så der kommer til at stå y2 divideret med y1 lige med parentes x2 divideret med x1 opløftet i a. Og så vi tager logaritmen på begge sider af lighedstegnet, sådan så vi kan ned her. Kører lidt ned. Så sætter vi afsted. Okay. Log til
log til y2 divideret med y1 er lige med x2 divideret med x1 der bliver det ane. Det skulle være log. Ja, ikke? Ja, det er sådan. Take 5. Okay, nu vil vi tage logaritmen af det vi nåede til, og så skal der stå logaritmen til y2 divideret med y1 er lige med logaritmen til x2 x1 og så oplevelse a. Og så sådan der. Så. Og så bruger vi en logaritme-regneregel, der gør, så vi kan sætte a ned, eller logge a ned, så der vil komme til at stå samme på venstre side, som vi gjorde før, lige med a gange logaritmen til x2 divideret med x1. Skal vi slutte? Ja. Så dividerer med log x2 og x1 på begge sider. Er Lighedstegn, ja. Og nu vil vi dividere log x2 divideret med log x1, eller log x2 divideret med x1 på begge sider lige sammen. Så er der bestået log til y2 divideret med y1 divideret med log til x2 divideret med x1 er lig med a gange log til x2 divideret med x1 divideret med log til x2 divideret med x1 og så vil de gå ud med hinanden sådan der, så der står log y2 divideret med y1 divideret med log x2 ja, lige med a. Og så vil vi så kunne bruge en logaritme-regneregel igen, der vil gøre så, at man i stedet for at skrive log k, eller log parentes k divideret med p, parentes slut, så vil man kunne skrive log af k parentes minus log af p, parentes slut. Og det vil vi så bruge her i. Det kan være, at vi skal fjerne det her, så bliver plads til de sidste udregninger. Det vil så gøre, at vi i stedet for at skrive log af x2 divideret xy, log af y2 divideret med y1 divideret med log af x2 divideret med x1 parentes. Så vil vi kunne skrive log af log af y2 parentes minus log af y1 parentes slut divideret med log af x2 parentes minus log af x1 parentes slut. Det vil så stadig være lige med a, og vi har brugt en logaritmeregneregel til at bare omskrive hinanden ud. Og det vil jo så være nu beviset for a. Og hvorfor at det er
det, som det er. Som vi sagde i starten af vores fremlæggelse her, så vil vi gerne komme ind på senere, hvorfor det er, at x og y ikke kan blive 0. Altså således, at potensfunktionen ikke rammer hverken x eller y-aksen. For at finde ud af, hvorfor at x ikke kan være 0, så prøver vi at sætte 0 ind på x's plads i potensfunktionsligningen her. Og så hvis vi gør det, så vil det se således ud. Og så kan vi jo meget hurtigt se, at hvad er 0 opløftet i A'ene. Det er der ikke noget endeligt svar på, og det er derfor, den er forkert. Den bliver forkert, hvis man sætter x i 0. Eller hvis man sætter x som 0. Så vil vi også bevise, hvorfor at det er, at y ikke kan være lige med 0. Og så tager vi udgangspunkt igen i potensfunktionsligningen y lige med b gange x opløftet A'ene. Så vil vi prøve at sætte y som 0. Og som så vil det jo gå fint nok, hvis vi havde det sådan her. Det var der ingen problemer endnu. Men så snart at vi prøver, eller så snart vi sætter b over på den anden side, så vil vi komme til at sådan ud. Igen, var der ingen problemer, vi dividerer med b på begge sider. Så b går ud på den her side og bliver divideret med 0 herover. Og 0 divideret med b, det vil bare være lige med 0, som så vil jo være lige med det, vi har stående tilbage, x i A'ene. Og 0 lige med x i A'ene volder egentlig som så heller ikke nogen problemer. Men x i A'ene, 0 lige med x i A'ene svarer til, at vi skriver den a'te rod af 0 lige med x. Og man kan ikke tage den a'te rod af 0. Man kan ikke tage roden af 0. Og derfor vil det være problemer, når man viser, jo, man kan godt tage roden af 0, men man kan ikke, når man viser, hvordan det ser ud, når man tager roden med noget, så vil det se således ud. Og det kan man jo igen ikke, fordi man kan ikke opløfte noget i 0. Derfor kan hverken y eller x være lige med 0, og derfor rør eller skær potensfunktioner ikke med x eller y-aksen. Nu har vi så kastet et lod bly i frit fald med vakuum. Ja. Hvis nu vi forestiller os et kæmpe vakuum, hvor mig og Nikolaj vil kaste et blylod ud. Hvis nu vi forestiller os et kæmpe vakuumrum, så mig og Nikolaj, vi kaster et blylod